Idépro, det er en one-stop shop, hvor vi tilbyder folk industriel produktudvikling, tilbyder dem værktøjsfremstilling og støbning af emner. Så vi løser sådan set fra start til slut. Vi har en komplet fuldautomatisk robotbaseret værktøjsproduktion, som gør, at vi kører 24/7 med meget begrænset bemanding. Med det her maskinsetup, hvor vi har en 4-akser og en 5-akser maskine sammen med et lineært palettesystem, det gør, at vi kan gøre en stor del af vores bearbejdning færdig i en opspænding. Jamen altså, de her maskiner, de giver os jo en del mere effektivitet, fordi vi som sagt kan køre døgnet rundt. Så har vi et ret godt overblik over det også, når det hele er samlet på en maskine, hvor vi kan betjene de 2 maskiner fra. Jamen så sparer vi en hel del tid på det også jo, fordi vi ikke skal flytte klodserne rundt fra maskine til maskine, hvor vi måske skal gå fra en 3-akset maskine til en 5-akset før. Og de her maskiner her, de passer rigtig godt ind i vores setup, fordi at de kan fjerne rigtig meget materiale, men de kan også lave pænt finish, fordi der er rigtig gode tolerancer på maskinerne. Og i og med, at vi også har robotcellen på, så igen, det gør en hel del for vores effektivitet, og vi ikke behøver at have maskinerne bemandet 24 timer i døgnet. Vi fik leveret de her maskiner fra Duroc med en chiplæser, som er indbygget i maskinen. Den gør jo, at vi ikke skal frem og tilbage til styringen og værktøjsveksleren, hver gang vi loader et værktøj for at indtaste længde og værktøjsnummer osv. Så det er også en stor del af det effektivitet, der er i den løsning her, det er, at vi sparer noget tid der også. Duroc-maskinerne er i en forlængelse af vores fuldautomatiske værktøjsproduktion. Vi håber, at vi kan øge vores værktøjsomsætning med udbygning af de her maskiner. Men først og fremmest så har vi jo erstattet det her automatiske maskinsetup med nogle mellemstørrelse værktøjsmaskiner, der var meget mere manuelle, plus at de ikke kunne lave hele operationen. Det vil sige, at vi flyttede imellem 3 maskiner før. Når først paletten er inde her, så gør vi hele arbejdsstykket færdigt, så vi forventer at kan lave mere med mindre bemanding.